Jo det for, jamen det er jo 3-4 år siden, at jeg får en diskusprolaps. Og så på et tidspunkt, så er det bare sådan lidt, okay, men der sker ikke rigtig noget inden for det offentlige Sydland, så tænker jeg, ved du hvad, jeg booker tid på et privat hospital. Jeg må simpelthen, det her, det skulle opereres. Så er der jo coronapanik. Det faldt lige sammen der. Det faldt sammen der. Så min tid, den bliver aflyst. Så og selvom det viser sig med tilbagevirkende kraft faktisk at være ulovligt, så går Mette Frederiksen ud og siger, privathospitaler må heller ikke udføre operationer nu. Deres operationsstuer skal bare være klar. Så skal der simpelthen akut omkuld, og ikke kan gå længere. Der kommer en ambulance og henter mig. Jeg har aldrig oplevet noget så smertefuldt. Altså, den bliver akut, den der... Og så skal man virkelig opereres. Ikke? Der kommer en ambulance, de putter morfin ind i mig med drop, sådan jeg ligesom bare kan komme ud i ambulancen. Jeg kommer ind på hospitalet i Vejle, ligger der, og så er det bare ligesom, så kommer der en overlæge og siger, nu skal du jo opereres under normale omstændigheder. Men vi må ikke. Og så siger jeg bare, jeg er ked af det. Jeg er simpelthen ked af det, men vi må ikke, fordi vi har fået besked på, at vi skal være klar til coronapatienter, og jeg har aldrig haft bedre tid til at operere dig. Vi har tomme stuer overalt, men jeg må ikke operere dig. Altså, jeg ender med bare at komme hjem, bonget op på morfin og gabapentin, eller hvad det hedder, ibuprofen og Panodil. Jeg tager 16 piller om dagen. Ej, hvor vildt. Og så må jeg bare leve i det her smertehelvede, samtidig med, at jeg så må leve med, at jeg nok får varige nerveskader i mit ben. Så lige pludselig begynder mit ben at slæbe, altså mit højre ben virker ikke længere. Kontakter jeg lægen, så siger han, okay, nu bliver vi simpelthen nødt til at operere, fordi ellers så kan du altså blive handicappet. Det er faktisk ikke sikkert, at dit ben nogensinde kommer til at virke igen. Jeg får så opereret, og heldigvis, så går det godt. Og jeg lå indlagt på Vejle sygehus i 6 dage, og var på morfin for en operation, der kunne have taget 1,5 time. Ikke? Men fordi de havde fået besked på, at vi måtte fucking ikke operere, og jeg har stadigvæk nedsat føling den dag i dag. Det er blevet meget bedre, jeg har kæmpet mig op, men det kan jo irritere på daglig basis, fordi jeg synes slet ikke, vi har ikke diskuteret det der efterspil nok. Jeg må jo bare være en af sindssygt mange, der er gået glip af noget, på grund af panik. Vi bliver nødt til lige at snakke om, at ja, der var folk, der døde under corona, men der var sgu da også andre sygdomme. Altså, det var da sindssygt nok, at man bare siger, og det der med, at de siger, stod i pressen og sagde, der kommer ikke noget efterslæb, der kommer ikke nogen regning og sådan noget. Jamen, altså, hele sundhedsvæsenet sejler nu, og det var da ikke mindst på grund af, at vi ikke har lavet en skid under corona, da vi havde tid til det. Altså, og jeg synes kraftedeme, det er vildt, det der med, at det er ligesom om, at hele resten af Danmark, de bare sådan er gået sådan i, nå, jamen nu er den tid jo slut, og så skal vi ikke snakke mere om det, og så lader vi bare som ingenting, hvor det bare sådan nå, jamen, vi har nu fundet 600 millioner på finansloven til at løfte psykiatrien. Jeg står bare og tænker, 600 millioner? Det lyder da ikke som særlig meget i forhold til, at vi for et par år siden brugte 1 milliard om dagen på at stikke vatpinde op i næsen på folk. Altså, og der sagde I jo, der ikke kom en regning. Hvorfor var ikke nogen flere penge til psykiatrien? Altså, jeg kan mærke, jeg er bare så grundrasende over, at vi ikke snakker nok om, det var simpelthen for mange penge, der blev brugt på det corona der. Radio 100. 100%